tiden og rekorden. Der er fart på, okay, der er fart på. Ja, forbi Kolonihøjen, det gør de. De går på vinden nu, op på vinden. Nej. Der var hurtigt susende ned, og hurtigt susende ud. Ja, tak. Ja, tak. Ja. Der er fart på, okay. Det ser godt ud, det her med. Forbi Kolonihøjen, op over vinden. Ja, tak. Ja, op. De klarer den. Okay, I har det, drenge. I har det. Jeg tror på. Ja, over. Ja. Godt klar, forbi. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Det er god fart. Hen over forbi Kolonihøjen. Stopper det lige. Nej. Nej, det mener I. Ja, tak. Okay, god fart. Okay. Kommer de over med den? Ja, tak. Øj. Nej. De må jeg allerede af her. Cykelbanen, når de kommer kørende ret hurtigt ned. Hurtigt over. Det kan være en hurtig tid der måske. Forbi Kolonihøjen mister lidt tid her. Og de falder i her. Nej, de falder. Okay, jo. Ja.